Eller jeg tager bare den her, hvis der. Nej, din kraftedeme utroligt, men hele tiden, mand. Min nye musemotter kan nu købes på maxa.dk, og den kan fås i stor og i lille, som I ser her. Og der er begrænset antal, så skynd jer med at købe en. Hey folkens, Maxa her, og velkommen til en ny Fortnite Battle Royale video. Jeg håber alle som har det rigtig godt, for jeg har det i hvert fald godt. Jeg kan se, der er super mange, der er kommet til kanalen, men der er rigtig mange af jer, der ikke subscriber, der ser mine videoer. 66% næsten af jer, som ser mine videoer, subscriber faktisk ikke. Gå lige ind og tryk på subscribe, det sætter jeg i hvert fald virkelig, virkelig pris på. Men i hvert fald så vil jeg sige stort tillykke til vinderen på foodpakken, som står midt på skærmen. Tillykke til dig, Laurit. Jeg har smidt dig en kommentar, du skal svare på, og så sender jeg pakken til dig. I hvert fald, hvis I vil have, jeg laver flere giveaways, så husk at gå ind og brug min supporter creditcode trits_max33. Hvis I gør det, så kan I være med i giveaways og så videre fremadrettet. Og husk nu at like videoen i hvert fald, det bliver værdsat super meget. I dag skal I se nogle subgames, og hvis du vil have muligheden for at være med i de her Fortnite subgames videoer her, så husk at gå ind og subscribe til min Twitch kanal. Det koster 39 kroner, så kan du være venner med mig i Fortnite. Du kan være med til at spille Fortnite subgames med mig, og så kan du selvfølgelig få en masse fede emojis på min Twitch kanal. Og for det fjerde, så går du faktisk også ind og støtter mig som fuldtid på YouTube og Twitch, og det værdsætter jeg super meget. Der er over 250, der subscriber til mig lige pt, hvilket er super nice. I hvert fald, så må I nyde videoen. Hvad fanden er det skidt, man? Altså. Jeg fedter ikke på noget. Hvad siger du? Ja. Ikke noget. Hun skal bare have det godt, jo. Men det gør jeg da. Selvfølgelig. Det kommer næste dig. Jamen, det ved jeg godt. Jamen, så fik jeg 3 år ramte lige FaceTime-grinden med svigerfar, eller hvad? Ja. Sindssygt. Hvad fætter du for, mand? Har du ikke fået rigeligt i weekenden, hva'? Ja. Men til nu giver jeg lige lidt ekstra fløde, så får jeg lidt tilbage, jo. Der er kommet. Er det ikke det, man der siger? Happy life. Nej, happy wife, happy life. Lige præcis, det løber jeg også efter. Så... det må man hellere gå ind på. Så meget sne nede i Sønderborgs øst. Det magter jeg ikke. Også. Og vi snakker om, hvor fedt det var med sne og sådan noget. Jamen, det kan jo ikke... Det er jo ikke fedt med sne. Altså, man skøjt... Jeg var lige ude ved de gamle i tidligere i dag. Jeg skøjter bare rundt i min bil. Ej, er det nogle skøjter, du har på? Er det sommerdæk, eller hvad? Ikke stik? Ja, det var fedt nok. Apropos sne, skal vi så ikke lande weather station, eller hvad? Der er sne. Så kom. AMG Crypt, der slager du på 50 kroner lige nu. Der er ikke loot til 4 mand. Er der ikke 2? Jeg tænker måske det senere det her måned eller sådan noget. Eller det er 5 minutter, Jonas. Det hedder sgu da Buddy Holly, gør du ikke? Jo, det hedder ikke Buddy Holly mere. Det hedder Lola eller sådan noget pis. Nå, for fucker. Der har jeg engang været festet. Det er bare 16+-klubben der, man. Let's go. Tak. Det var fandme crazy days, man. Ja, gode tider. For satan, mand. Buddy Holly er legit sådan et sted, når du er fyldt 16 og må tage til ungfester, så er det bare stedet, men så snart du er fyldt sådan 17-18 år, så gider du ikke mere, for der kun er sådan nogle fucking 9. klasser derinde. Det er da perfekt. Det er sgu da fucking gay, man. Det er da voldfedt. Så har de lige drukket en mokai. Jeg er så fuld, Ja, det er lækkert. Ja, det er ligesom det skal være. Det er helt vildt. Sådan er det jo bare første gang, man drikker, man. Ja, det magter jeg bare ikke. Nej, man. Men er der ikke to, der lander... er der ikke lige to, der lander kat? Eller hvad? Jo, jeg har landet kat. Jeg lander her. Sindssygt. Hvad med leverpostej, den der? Han lander også dernede, så det er også der har det. Nice. Der er bare ikke, jeg tror ikke, der er ikke loot nok op til 3 mand, eller 4 mand. Præcis. Nej, det tror jeg heller ikke. Så det... Hvad så du ellers kommet godt ind i en ny lejlighed der, Slato? Det kan du fandme tro. Nå, det var dejligt. Det er så lækkert. Ja, for satan. Den er fandme også eddermame lækker, lækker terrasse, I har. Fandme stor, mand. Lad os få det hype i chatten. Ja, og have og alt muligt. Det er nice. Nu får vi jo snart en hund også. Nå. Hvad for en hund skal I have? En Border Collie. Nej. En Golden Retriever hedder det. En Golden Retriever? Ja, det er fordi mine forældre, de har 2 Borders. Jeg siger. Jo, tak for at købe merch. Jeg nåede ikke lige at se, hvem det var. Tak for det, Mandy. Var det Mandy, der gjorde det? Mandy har købt merch. Tak for det, mand. Max er 3-3 drikkedunk. Hvor lyst til at drikke med pattestiv i weekenden? Er det et drukstream ude i XD? Ej, jeg vil ønske, at de gamle regler, mand. Med drukstream, jeg er lige til det negative. Skal vi lige komme til Aalborg, eller hvad? Hvad hvis jeg er positiv, XD? Jamen, så vil jeg gerne... Okay, kan jeg få corona, så skal det også være Max er 3-3 corona. Den begynder godt på stedet. Det er covid 33. Jamen, hvad har du uddannelse? Jamen, jeg har haft max 3 3 covid-19, så det er perfekt, ja. Covid 3-3. Det er fandme nice. Man. Bananer 3-3. Og den gør så, du skal spise 33 bananer om dagen. Nej, om timen, var det ikke sådan? Jo, 33 bananer i timen. Hold da kæft, mand. Sheesh, mand. Og så lige at drikke 10 liter Sprite også oveni. Leverpostej. Har du set nogen tasker i den her by? Steger leverpostej, ikke? Jeg ved ikke, hvad han laver, han er... Jeg kan ikke høre ham. Jeg kan ikke høre ham. Hvad så, Viggo? Velkommen til, mand. Sådan der. Sådan der. Så er lige leverpostej. Hvad så? Har du stiv? Ja, måske lidt. Der er en flopper her, hvis nogen vil holde. Jeg har lejet en... Åh, så skal op. Jeg lejede engang fuld i Tyrkiet, hvor jeg fik en børnedrink uden alkohol, og så lejede jeg fuld på en strand, og det endte med, at jeg stod og dansede med 2 piger på stranden, og var måske 6 år. Nå, nå. Fisfyr. Lejede fuld. Jeg fik en børnedrink. Jeg kan huske dengang, jeg var yngre, jeg gad slet ikke engang med til det der alkoholfri der, for jeg synes, det var bare... Jeg ville hellere bare sidde og game i stedet for. Det ville jeg sgu nok også. Må spille golf eller et eller andet. Det er golf, far. Løbesteg. Jeg skulle hilse på Viggo, Olle. Du må da hilse mange gange igen. Olle med bolle. Hakke, far. Der er big chills ind af jer gutter herovre. Yeah, nice. Den siger der ikke nej tak til. Eller jeg tager bare den her, hvis der er. Nej, din fæ... Kraftedeme utroligt, man! Op hele tiden, mand! I kan også lave sådan der, boys. Kraftedeme, mand! Ups! Ups! De stod bare foran mig. Tag det big, bro, hvis der er så ondt i røven, mand. 10 år. Jeg stod lige og suttede, altså. Hallo? Det kunne jeg da se. Dos. Jeg kender man fandme sprøjt med max 44 igen. Ja, tak. Ja, du elsker mig, jeg ved det godt. Jeg fik en. Jeg er sikker. No. Men jeg vidste slet ikke, vi fejlede, hallo? Sådan, mand. Jeg har ham. Hold på. Ved du hvad? Der er en til et eller andet sted. Der ligger en skar hernede, hvis nogen mangler. Ja, den kunne jeg fandme godt bruge. Nej. Sindssygt! Sådan, mand. Så kom! Jeg har en mini. Så kom! Her, tag den her. Er der ellers noget healing her rundt omkring? Ja, der ligger mælke dernede, ellers så ligger der en masse der ting dernede. Okay. Jeg har en flop, det er det. Mad. Nå, skal vi lige overtage de andre herovre, der er lige herovre i... Ja, jeg har noget... Lyder for det retail. Ja, for mig. Ty. Ja, tak. De er døde alle sammen. Holy sheesh, mand! Der regner med loot her, mand. Fed noobs, mand. Der er stadig nogen i byen. Jo, Hoffmann med de 26 freaking måneder, mand. Yi Yin Mai. Altså, er det kinesisk eller sådan noget der? Yi Yin Mai. Yi Yin. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. Det betyder, at jeg har fødselsdag i dag. Du prøvede det. Fødselsdag? Ja, jeg prøvede. Der er en herovre. Tak for det, Hoffmann, for de 26 måneder, mand. Kæmpe fornøjelse. Han er 7. Nice. Og så er det en her. Fuck, de er åndssigt. Herfra. Åh, shit, jeg fik et chok igen. 150 på ham. Død. Der sidder en med deroppe bagved. Ja. Jeg først lige ham her. Skal vi pushe ham, eller hvad, Maxi? Ja, lad os gøre det. Kom, han er fed nu på ham der. Der er også et helt andet hold. Hoppede han ikke her, eller hvad? Kunne det blive nakket? Han er hernede bag træet. Det kommer over på. 33. Klarer du den? Han er skadet 60 ham der. Han er skadet 60, og jeg tager ham bare. Og der er også et andet hold. Big noob. Jeg dør nu. Det gør jeg også. Nej, ikke alligevel. Har du klaret dem, Møs? Er der en derovre, eller hvad? Jeg skal lige heal her engang. Damn. Shit, man. Jeg laver laseret for sindssygt. Har du noget healing? Ja, jeg har medkit. Okay, super. Damn! Ellers så løber jeg lige bag dig. Ellers så er der sådan en der. I er low, gutter. Plejer den. Nå, altså han tanker stormen om der. Hvad fuck sker der? Åh, en laser. Jeg ramte indenfor. Åh, det er tæt det der. Jeg kan ikke gøre det noget for det. Oh my god. Jeg døde legit til en, der sad ude i stormen. Det er fandme nice. Ej, okay, den gad bare slet ikke. De kører op her. Ja. Yeah. Jeg blev one-pumpet der. Ja, hvad er det? Max one-pumpet. Shit, man. Jeg har ikke noget at bygge med. De er 3 max. Jeg pop lige et par minis. Der sidder en dernede! Der sidder en bag dig, gør det? Nå. Den der halløj, den kommer ikke over hovedet på ham, med mig. Jeg skal være ærlig, tror du bliver mod helt godt. Hvis du kan nakke mig, så er det vanvittigt. Jeg har ikke noget prik med det lidt. Det var det sidste team, der slet ikke set, mand. Så prøv at tage en side hver, altså så vi skal køre 2-2. Ja, jeg tager bare højere, hvis der. Jeg lander sgu lige ned oven i min marker lilla her. Jeg kører rød. Det hus står der i hvert fald slet over på. Der er en, der lander meget før mig. Yes. Jeg ved ikke, om bare ned af 50-50, eller hvad? Ja. Eller skal vi være sådan nogle kiks? Er den eneste, der lander højre side, eller hvad sker der? Nej, jeg tror ikke. Nej, jeg lander også, Der er Chucks plads, så. Hvis du kommer ind på mig, så er Chuck til os. I det her game mode. Okay, nice. Jeg har 3 sniper. Jeg har en mini til dig også. Der er ikke nogen våben ud over det her. Okay, der var legit 3 snipes i det hus her. 2 harpuner. Nice. Kan jeg ikke finde ud af at tage den deroppe, mand? Der er en AK her. Jeg bliver skidt på de bots her nu. Er de begyndt at lande? Okay, jeg har ikke noget med nogen reds. Jeg bliver totalt skidt på botsene, altså. Ja, altså bliver... Jeg tog noget. Jeg har fået 2 herovre. Jeg har også en down her. Jeg dør nu her. Det var også 2 maskiner, der kom her, mand. Men så er det godt, at jeg var en større maskine end dem, mand. Skidt på, mand. Du tager bare det her pik her, hvis der er. Ja. Jeg healer lige løb på stegen, så kommer jeg over på jer. Hvad er det der i baggrunden, mand? Hvad sker der? Kan de fikse det der i baggrunden der? Nej. Jeg kommer over på jer nu. Der er medkit her, hvis der er. Medkit. Så er det Chuck. Prøv bare at få fat i jeres kort, når det er. Hvad så, Benji? Velkommen til, mand. Nå, så er det bare fuld flyv derovre. Ja, han er alene derovre. Men han har blå tag, så pas på. Nej, det skulle jeg ikke have mistet, det der. Jo, kom, han er 60 hvid, du har ham. Han skal have 1 skud med den shotgun der. Ja, mine! Så er det klar. Tag det mit kort, inden det udløber. Du har 20 sekunder eller sådan noget. Yes, I got you. Jeg har begge. Sindssygt. Altså, de der bots der, de var fuld mollo kun på mig, seriøst. Holy shit, mand. Sådan der. Hvordan er det noget, der går mok i baggrunden? Pickaxe! Nederen. Der er Max, jeg kan finde sig i. Jeg kan pikke ikke sammen herovre. GG, boys. Okay, det... Han 32, han er low ham der. Fem ellers et lækkert aim, du har der. Jeg lever for streg. Må jeg få hans loot, eller hvad? Det var virkelig det bedste, i hvert fald, kan man sige. Han havde ingenting, jo altså. Fedt. Der er nogle fighter herovre. Der er nogen, der har den, man kan fight med, eller hvad? Jeg ved ikke lige, hvad de laver her, mand. Mats, eller? Jeg har ingen mats eller noget, men jeg har skydhajer. Kan jeg droppe? Ja. Jeg dropper lidt her. Jeg står på leverpostej, hvad fanden? Jo, hvad så Danny, mand? Hvad så Danny, min ven? Okay... Nej! Hvad sker der lige, mand? Shotgun, har du det? Sindssygt. Så er der blevet købt merch. Tusind tak for det. Så mangler vi bare lidt noget shield. Hvad er det for det hype i chatten? Jeg går ned og fisker lidt. Jeg går op på, hvad hedder det? Tak for at købe merch. Jeg nåede ikke engang se, hvem det var. Men tak for det, mand. Det er en blå tag her, boys. Ja, tjern. Der er købt merch. Er der nogen, der lige kan skrive det? Jeg så det ikke. Find en... Lars, tak for det, mand. Jeg er klar, kom. Lige ned i hovedet på den. Han er helt ude. Han er et skud fra at dykke. Jeg er inde med dig, Max. Jeg er inde med dig her. Jeg er bag dem. Jeg tager ham lige op for at se, hvor de andre er. Jeg har dig her. Nej, det var synd for ham, at han blev skidt på. Fæn up. Han blev eddermame skidt på, han gør. Fuldstændig. Nå, hvor de andre lige... Hans mate har bare baitet ham. 60 på en. Der er to her. Halvfjerds på den ene. Åh, jeg kan bare slet ikke komme, mand. Hvad er hurtigt, der? Bare lige en A4, så går man. Okay, mit aim, det er bare fedt. 100, død. Der er ham herinde. Ej. Jeg kommer ind herude nu. 50, død. 50, nice. Jeg følger ham bare ned. Nu, mand. Kom her. Hvor meget har ham der lige? Jeg har der. Har du healing? Jeg bare hører. Der er, hvad hedder det, der er splashes døde, løb på stregen. Jeg har selv med kit. Sindssygt. Hernede der. Prøv hernede bare. Ja, jeg tager lige hurtigt mini, så. En splash? Hvad fanden er det? Sådan der. 12 minis, let's go. Jeg har også et par minis. Herovre, her. Hvor var folk ellers? Herovre. Okay. Nej, jeg falder ned. Hvor er det gay. Men jeg har Bettertruth TV, mand. Max, skal vi pushe nogen, eller hvad? Jamen, de er her. Har I form for healing eller et eller andet? Nice, kom. Der boys, der er også her. Åh, damn, jeg blev bare fandme ramt. 50 på ham derovre. Boys, der er altså en herovre, hvis jeg kan. Jeg er til månen. Han er med. Jeg slår en ud her. Halvfjerds på den ene. Jeg kommer op på dig, Slato. Nice. Han kunne være, han har aldrig spillet spil før, men han kunne ikke finde ud af det. Nej, sgu heller ikke. Der er ham herovre fra. Ham er han troede, han var... Altså, det ved jeg ikke. Nice. Luksus. Hey, Cold Mike, man. Hvad så, min ven? Big boy. Hvor er de henne, de små børn? Jeg tror, de så i byen nu. Ja, de næste... Der var dem der stod og smilede deroppe, mand. Og der er kun en tilbage, mand. Det var næsten... Der var en... Ping ham lige, Og helt deroppe. Breaket. Så bare uheldig, hvis han vinder. Et HP, så han døde. Skal vi bare op og pickaxe som eller hvad? Skal vi ikke styret, eller hvad? Han står bare og danser op. Jeg står og danser med ham. Ja, det kommer op og danser med ham. Kom, vi kommer op og danser med ham. Kom her. Jamen, jeg er helt nede på low ground. Så kom op til dig. Ja, 100% Hoffman. Det er sgu da fucking Banish, man, på cirkans. Det er Banish Master. Let's go! G to the G, man. Så bare da, så er der fandme en fest med ham, man. Var det Banish Master, eller hvad siger du? 100%. Han er den eneste, der spiller det skin der. Ja. Det er ikke engang løgn. Jeg har godt set ham nogle gange, så han har haft det på. Han er fandme god, han er bare en grinder. Professionel. Han er professionel, ikke det? Han er professional content creator. Er vi enige eller hvad? Det er Max Gang. Er vi enige eller hvad?